Molarmasse for lightergas. Vi har vores lighter, som vi har vejet før tømning og efter tømning, og differencen mellem vægten før og efter tømning er 0,54 gram. Det er altså vores masse af vores lightergas. Derudover målte vi vandets temperatur og fik det til 22 grader Celsius. Imidlertid er vi nødt til at omregne det til Kelvin, så vi lægger 273 grader til og får 295 grader Kelvin. Gassens volumen, som vi målte i vores bæreglas, var 251 ml, og omregnet til liter, så bliver det 0,251 liter. De to nederste værdier i anden tabel er enheder, som vi skal bruge til beregningerne. Derfor er de omregnet henholdsvis temperaturen til Kelvin og volumen til liter. Trykket P i rummet blev målt på barometeret til 1,011 bar. Nu skal vi bruge idealgasloven. Idealgasloven siger PV lige med nRT, hvor P er trykket i bar eller kilopascal, hvor V er gassens volume i liter, N det er stofmængden i mol, og R det er en gaskonstant, det er bare en konstant vi ganger med, og T er temperaturen i Kelvin. Vi skal nu isolere N i vores idealgasloven. Vi havde, at P gange V er lige med N gange R gange T, og vi dividerer med R gange T på begge sider af lighedstegnet for at isolere N. Det vil sige, at N bliver P gange V divideret med R gange T. Og så indsætter vi vores værdier 0,01 bar for trykket, 0,251 liter for vores volume, vores temperatur var 295 Kelvin og gaskonstanten 0,08314. Vi får så, at vores antal mol er 0,01 mol. Det vil sige, nu kender vi massen, lille m, 0,54 gram, og vi kender stofmængden 0,01 mol. Nu kan den molare masse store M udregnes. Vi husker, at M er et store M molarmasse er massen over antal mol, og vi får derfor denne udregning. Vi indsætter simpelthen de fundne værdier 0,56 gram og 0,01 mol, og vi finder ud af, at vores gas vejede 54 gram per mol. Men hvilken gas er det så? Vi har udregnet molarmasse for propan, butan og pentan. Her kan vi se, at den fundne molarmasse på 52 gram per mol ligger mellem den molarmasse for propan og butan. Det kan vi se. Den ligger her et eller andet sted, men lidt mest over mod butan. Så vores værdi på 54 gram per mol ligger tættere på butan, så det er højst sandsynligt, at lightergassen hovedsageligt består af butan. Vores tabelværdi viser, at 20-50% indeholder propan, mens resten er butan. Det forklarer i øvrigt også, hvorfor at vores målte værdi er lavere end molarmassen af butan som tabelværdi, men stadig tættere på butan end propan.